Okay. Jeg er simpelthen hoppet tilbage til Danmark Har Talent. Jeg ved ikke om I så, men for nogle uger siden var jeg simpelthen inde og optaget i Danmark Har Talent sammen med Anton. Jeg ved ikke om I så hvad der skete, men jeg blev stemt ud. Så derfor har jeg simpelthen snudt mig ind til TV2, fordi jeg skal ind og snakke med dommerne i dag om, hvorfor de stemte mig ud. Og måske kan jeg få en chance igen, altså. Er du klar? Kom til sig. Jeg er klar. Nej, jeg tror vi skal en anden vej. Er du klar, Alba? Jeg er klar. Så er vi her. Ved du hvor dommerne er? Her er de i hvert fald ikke. Undskyld, har du set dommerne? Ikke. Men så må vi jo lige... Altså, der er ikke rigtig nogen, der ved hvor dommerne er. Jeg skal gå videre nu, ikke? Jeg kan lave det sygeste mus. Der er de, men det er ikke real. Vi skal finde dem. Du sender mig videre, Jarl. Jarl sender mig faktisk videre. Det ved jeg ikke, om I kan huske, men Jarl gav mig et lille ja. Så vi skal fucking prove dem. Vi skal finde dem, mand. Fordi jeg har øvet mig siden sidst, og det kan godt være, at folk tænker, Albert, du er ikke en skid øde. Jo, prøv at kigge her. Og ved du, hvad jeg kalder det? Breakdance. Ej, for helvede, det gjorde. Jarl. Undskyld, piger. Har I set dommerne? Nej. Hvorfor? Jeg skal vise dem, at jeg kan dance. Om jeg kan danse? Ja! Yeah. De har make-up'en, det kan være, de sidder herinde. Er dommerne her? Det ved jeg ikke. Ja. Jeg ved ikke lige, hvad der sker. Jeg tror faktisk ikke, vi har tid til make-up, for at være ærlig. Ja, hvem er du? Jamen, jeg har heller ikke fået dit navn. Nej, det er det. Hvem er du? Jeg stillede også op i programmet sidst. Og der sker noget herinde! Ved du, hvor dommerne er? Nej! Den må lige prøve den der. Den her er nice. Så I mig optræde sidste gang? Ja, yeah, du var syg. Synes du det? Ja. Yeah. Hvad stiller I op i? Dans. Okay, I danser. Prøv lige at komme her. Nu viser jeg lige over for jer, at jeg kan styre et helt dansehold, og jeg har haft et dansehold før. Det vi laver nu, er, at vi laver en cyberhutilation. Både i Japan og Kina. Hvad skal vi? Nej. I skal ikke grine, fordi det er en livsstil. Og så går vi frem. Tre skridt. 1, 2, 3. Og så tilbage. 5, 9. Og så kører vi. Der. Lad mig se noget mere. Der. Lad mig se noget mere. Og så ned. Jeg kan sagtens undervise dansehold. I så mig sidst. Ja. Jeg gik ikke videre. Og derfor har jeg tænkt mig, når jeg møder dem igen og stiller op igen. Skal jeg gøre det eller hvad? Ja! Fyre I kan vise dig et trin. Har I et sygt trin, I kan? Okay. 6, 7, 8. Okay, nej, prøv at høre. I gør, hvad jeg siger. Til siden, når man selv går op. Jeg skal videre til dommerne. Held og lykke. Tak for det, mand. Okay, jeg følte, jeg fik det rette trin der. Tror du, den er der, Cecilie? Du fyrer den af, ligesom dem. Så kan der ikke gå noget galt. Det er det, så nu må vi virkelig håbe, at jeg går videre, altså. Fordi folk bliver ved med at sige, Albert, du kan ikke danse. Okay, så der er en af jer derude, udfordrer mig i dance battle. Jeg tager den op, så bare skriv til mig. Undskyld, ved du, hvor dommerne er? Nej. Må jeg få dit nummer eller sådan noget? Måske. Okay. Når man danser så meget, går ind snøpperne op. Hold da om, hun var sød hende der. Ikke? Du ved, det kan godt være. Godt være, at I skal snakke med hende efter, ikke? Ja, dommerne. Okay, nej! Vi har fundet dommerne nu. Nu skal jeg ind og vise, hvad det er, jeg kan. Nej. Dommerne er ikke herinde, eller? Nej, kig herinde. Det er mit kontor, der. Jeg fik bare at vide, at dommerne var her. Nå, de er længere nede gangen fra. Jeg ved ikke, jeg har det med at møde ind, sådan noget 10 minutter før. Ja, du så min optræden sidst. Ja. Og jeg gik ikke videre. Nå. Jeg kommer tilbage for at finde ud af, tror du, der er en chance, eller? Jeg har aldrig oplevet det her program, at der er folk, der ikke er gået videre, som så lige pludselig får en eller anden merit. Hvad fanden hedder de her? Aspars. Så vil jeg sige... Jeg har lavet en ny move. Må jeg vise dig den? Bare kom. Okay. Altså, jeg synes, du var ret fed. Nå, det er også det. Okay, nu kommer der en ind og skal vise, at dans er noget virkelig vigtigt. Det her er et nyt move. Jeg kalder ørnen The Eagle. Kan du se, hvad jeg gør der? Du træder frem. Nej, det jeg ligesom gør, at jeg vælger at skubbe nakken tilbage. Som Stevie Wonder engang sagde. If you can't hide your shit, you need to get fit. Men han er fed og blind. Men må jeg godt lige sige noget, der er noget. Det der er specielt ved fugle er, at deres knæ går den anden vej. Jeg tror, jeg går videre. Vi finder dommerne. Så må vi bare finde dommerne. Okay, der er studie herinde. Det kan være, de er her. Okay, hvad sker der her? Okay, det der sker, det er, at vi simpelthen har fundet nogle drenge, som der er gået videre. De her, de danser for sindssygt. Hvad er de? Okay, drenge. Det der. Okay. Jeg står og danser her. Altså, du er helt klar på beat. Du ved, nu jeg bliver sendt ud, så nu hopper jeg med jer i aften op på hinanden og sådan noget. Vi har
vi har fundet en dommer. Vi har fundet Thomas. Hey, hey. Kan du kende mig? Ja, det kan jeg godt. Du stemte mig ud sidst jo. Hvad sker der? Det var dig, der var så vild med at danse i S-toget. Må jeg se, kan du stadig danse i S-toget? Jamen, jeg kan da stadig, er du klar? Jeg har blivet lidt bedre siden sidst. Det spiller. Går det? Du må sgu lige finde noget andet, ikke? Okay. Jeg har lige fået at vide, at Cecilia hen, altså dommeren, der er sket noget ret meget. Jeg har simpelthen været over at snakke med en deltageransvarlig. Hvem deltageransvarlig? Ja, at jeg måske får en chance for at stille op igen. At jeg må kun sidste gang, hvis Cecilia giver mig lov. Så hvis Cecilia giver mig lov... Nej, du kan huske mig. Jo. Jeg stillede op for nogle uger siden. Og nu er du her igen. Nu er jeg her igen. Eller det er fordi, jeg snakker med nogle af dem derude, og de siger, at hvis du giver mig en til chance, så kan jeg måske få lov til at gå videre der. Men altså, prøv at give dig selv det. Jamen, jeg har fundet, at jeg har været hjemme og øve lidt, så jeg skal bare fyre dem. Okay. Jeg ved ikke, det er mere lidt af sådan et overgreb. Du har ikke øvet dig nok. Altså, det kan jeg ikke, eller hvad? Jeg kan ikke umiddelbart se det. Ikke med dans. Synes du, jeg danser dårligt? Ja, jeg synes, du danser rigtig dårligt. Kan du ikke noget andet? Jeg vil bare så gerne danse. Man skulle være startet lidt tidligere, tror jeg. Altså, jeg er blevet 100 år ældre i den tid, du har været. Okay. Er du ikke at komme igen også? Ja. Kom, vi går lige i skyggen. Kom. Ja. Man. Fuck det, man. Det var lige min ene chance, jeg havde der, jeg spildte. Jeg fik ikke lov til at prøve igen. Men det er jo bare, det er sådan er livet nogle gange. That's life. Sådan er det jo. Nogle gange har man en chance. Og det vil jeg bare sige til jer derude. Lad være med at spilde jeres chance. Brug jeres fucking chance. Men jeg lover jer for en ting. Det her er ikke sidste gang, I ser mig i Danmark Talent eller Anson. Vi stiller op næste år. Og så tager vi dem. Jamen indrøm lige, jeg gjorde det godt. Altså det var ikke så godt alt. I får mig ikke ned med nakken. Jeg vil danse, og derfor skal jeg danse. Men hvis du er ude af Danmark har talent, så har du ikke brug for en manager mere. Hvad? Du kan bare selv finde hjem, ikke? Okay. Bussen går dernede. Så tager jeg bussen i vinden. Nej, min hat for helvede!